Jamen, jeg synes, når vi har matematik nu, så bliver tingene forklaret på en god måde, så man forstår det. Og så, altså. Så når man sidder og kunne lave det selv, så synger man det. Nu har du lært det og det. Vi har nogle læsebog, og så skal vi læse ved dem, og så er der voksne, der hjælper os. Så er der en tredje klasse, der skal hjælpe os. Okay. Og der er en, der læser højt for 0. klasse. Så I får hjælp af nogle af dem fra de ældre klasser? Ja, enten de voksne, og så nogle af dem fra de ældre klasser. År. 17. Så skriver I det i jeres hæfte under. Jeg var tættest på. Ej, det er flot det her. Nu har jeg styr på det. Vi sidder tit og snakker over bordet, for at hjælpe hinanden. Om hvad for eksempel? Altså, hvis der er en matematikopgave, som jeg kan finde ud af, så hjælper dem, der har lavet den. Pigerne læser mest Mimi, Og drengene læser Bo. Læser hvad, siger du? Drengene læser Bo. Synes I, det er sjovt, så, drenge? Ja. Hvad handler det om? Det handler om, at han er ude på alle mulige eventyr. Okay. Hvad kunne det for eksempel være for et eventyr? Bo kører tog, Bo kører bil, Bo og tyr, Bo ser tyr. Okay. Bo spiser gift. Og det er en dreng.